bliver nødt til at stramme dig an. Du skal bestå eksamen og gøre mig stolt. Den vil hjælpe dig, ligesom den hjalp mig, men jeg var ikke god nok, og det skal du være. Der er aftensmad. Kom og spis. Spis nu. Din dansklærer sagde, at du faldt i dag. Den slags fejl kan du altså ikke begå. Vi to har vist noget at snakke om. Hvad er det her? Du skal ikke tegne hende. Du skal være hende. Det er alt, hvad jeg har drømt om. Kan du ikke bare gøre mig stolt for en gangs skyld? Fokuser. Kære mor, intet farvel, inden du forlod mig. For uden lys blandt mørke skygger, træder nøjsomt hver eneste skridt, betragter du mine bevægelser, mor. Dine barndomsbilleder og stolte øjne er barnefødder i ballerinasko. Du pegede på hver eneste detalje. Jeg har lært dine yndefulde pirouetter. Et lys blev grebet af vinden. En sorg, et savn, et udbrændt håb. Der er ingen trøst at finde. Alle ord bliver fordrejet i mit indre. Trods for et skævt forhold fortjener du at få at vide, at jeg savner dig. Jeg ønsker at se dit ansigt igen. Forvirrende stemmer, den er uro i min sjæl. Jeg vil bare gøre dig stolt og tilfreds. Hvis jeg kunne skrue tiden tilbage, ville alt være anderledes. Farvel.